Katrines første dag på hendes nye læreplads i Nannas restaurant. Godmorgen, Katrine. Nanna. Og godmorgen, souschef. Godmorgen, Katrine. Godmorgen, elev Katrine. Godmorgen. Ja, nu skal I høre, hvad vi har planer for i dag. Vi har disse forskellige ting, vi skal nå i dag. Ja. Og Amanda og jeg ned herovre. Ja, det er godt. Amanda har det på papir. Ja, det er godt. Amanda og jeg har aftalt, at du ordner punkt nummer 4 på listen her. Ja, tak. Ja. Alting står ude på lageret. Og hvis du har brug for hjælp, så kommer du bare til os. Så kommer du bare til os, ikke også? Ja. Ja, tak. Det var godt. Er du i tvivl om, hvad der skal ske? Nej. Hvor er det dejligt. God fornøjelse med det. Rigtig god fornøjelse. Tak for det. 3 timer senere. Hej. Har du nået alt det, du skulle? Det har jeg da. Hvor er det bare dejligt. Du er så bare klar. Hold tak. Hvor er det fantastisk.